Ja, den ligger ved der. Nå, der. Det er altså ud. Det er det der krudt, der smider den her projektil af. Nu på siden af hinanden her. Det her det er så for en haglpatron. Det her det er for en riffel. Det her det er for en haglpatron. Og det vil jeg bare lige prøve at tænde allerførst. Og man kan se, at det brænder faktisk lidt langsommere. Okay, så skal vi have den store. Så prøver vi lidt mere her. Det bliver lidt mere krudt. Fordi der er nemlig sket det, at vi har en soldat heroppe. Nej, han står faktisk hernede. Lidt mere krudt der. Og vi starter lige helt heroppe, hvor det er meget, meget tyndt med krudt. Ikke godt, Chris? Ja. Og du tænder deroppe fra, og ja. så er det væk. Tag lige derhen, når det der væk. Ja. Kan vi se hele vejen derovre? Ja. Jamen. Ja, okay. 3, 2, 1. Yes, vi ramte ham. Det skete dog ikke så meget med ham. Nej.